Hvad finder I? Smykker? Hvad har vi lavet? Vi har gået rundt og været i H&M. Ja. I butikker. Ja. Jeg har været i en body shop. Creme på mine hænder. Jeg har fulgt efter. Så de er sådan helt skinnende. Man kan se det. Helt skinnende. Og det fik vi pandekager til frokost. Ja, vi fik pandekager til frokost. Med Nutella. Rigtig Nutella. Rigtig Nutella. Det har vi ikke fået før. Så det var det, vi har lavet i dag. 7 euro. Nej, 6. Jeg har ikke brugt nogen penge. Og han ligner en. Hov. Hvor er den henne? Au! Hvad skal du skal se i aften, når hun åbner dem. Det er en brie sæbe. Prøv at mærke. Oh yeah, so soft. Jeg har lavet basic piercing. Ja, med Signe. Eller Signe ved ikke helt. Signe er sådan lidt bobber, men jeg er. Fra Harlem. Very good. Fortæl, hvad du spiser. Fritter. Det smager helt vildt godt. Det er fedt. Jeg er ved at være færdig med dem, det smager. Skal vi se? Look at her. Den er lidt shiny. Ej, du må se. Hvad der sker? Ej, den sidder sgu lidt skævt. Den sidder pisse skævt. Gør den? Den sidder helt skævt. Jeg skulle sådan have plads til at høre. Ej, Ida, se! Ej, lad os gå. Der er et stykke ned til næsen. Så den er helt måde. Så er ikke helt så helt skævt. Jonathan, går det godt? Du skal være ind. Ja. Jeg har helt været skopagtigt. Er det en god tur? Ja, fucking vildt. Jeg har sovet 2 timer på dækket i dag i Kammer sovepose. Fedt nu. Lisa, kan du Mike, hvad er det bedste, der har været på den her tur indtil videre? Det har været, når jeg råber pæk til folk. Hvornår gør du det? Det gjorde jeg for eksempel lige før, og så var der bare nogen, som var sådan pæk! Nej. Ej, hvordan reagerer de? De reagerer sådan hej. Filmeren, de reagerer, der står nogen. Det kan være, pæk betyder hej på hollandsk. Pæk! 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 Man sådan lærer folk at kende på en helt ny måde, synes jeg. Der er en masse folk, jeg ikke snakker med sådan normalt, som jeg har lært at snakke, eller jeg har snakket meget med nu. Hvor god har turen været på en skala fra 1 til 10? 4. 6, en 6'er. En stor 6. Den ligger på en 8 eller sådan noget. Men det kan jo nå at komme højere. Det kan nå at komme højere op. Det er en klar 10'er. Jamen, da jeg kom, der kom jeg jo sent. Så den første, jeg mødte, det var Lone. Og så jeg de her vidunderlige både. Og der var helt stille. Og der var helt stille, ikke? Og så vidste jeg jo ikke, at der var så vidunderlige elever ombord. Fordi jeg kender jo ikke. Men det opdagede jeg jo lynhurtigt, at det var der så. Og i forlængelse af de næste par dage, jamen det er jo solskin, lidt 2 grader varmere end i dag. Og så Amsterdam, der var en fantastisk by jo. Og så 14 timer i bus. Men ja, det bliver så fantastisk, og jeg elsker at køre i bus. Sådan er det. Så forventningerne, det er jo, givet det aldrig måtte ende. Ja. Her har vi så hørmen. Jeg kan faktisk næsten ikke trække vejret. Jeg bliver sgu lidt svimmel. Jeg må lige gå og tage et øjeblik herude på. Du har tjent helt vildt mange penge. Ja, det har jeg. Jeg er ikke den alene. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg er da glad, men Hvad skal du bruge pengene på? det hele går til indspilning. Gør det det? Ja, det gør det. Tror I kommer til at udøve en plade i fremtiden? Det kunne vi da godt håbe på, men... Nej, jeg skrev, vil du ikke holde på min numse? Jamen, altså, jo, det er tæt at holde på den på numse. Ja, det er rigtigt. Verden er vigtigt, at den skal blive slået. Du gør en tjeneste. Vi har Gustav og Nadja her. Jeg er anonym for helvede! Anonym og Nadja, vi klipper ind. Kan I nævne en god oplevelse, hændelse, der er sket her i løbet af de sidste dage? Ja, i går, da vi var ude på det der nået,
Se et bryllup, hvor Nadja tudede. Ja, ej, du skal jo ikke sige det, det skal jeg jo sige. Ja. Hvad siger du, Anonym? Ja, det var sådan den bedste oplevelse her på båden, det var da jeg sådan slog Ida og kastede æbler på hende og sådan noget. Det var mega swag. Gustav er den, der er anonym. Au for helvede! Jeg bor fra Vandtier, det er der, vi har det vildt, fordi jeg er et hamster. Altså, jeg bor sammen med Chris, det har jeg nævnt. Og det bliver mere og mere nederen. Han prutter, han snorker, han larmer, han irriterer mig bare. Og Deckard, han ligger over for mig sammen med Drejer. Og de prutter og larmer. De har ikke været gode værelserne. Okay. Så hvad synes du om ost? Ej, kan vi sige, det er vores tegn? Det kan jeg godt lide. Hvad har du købt? Tak, tak. Hvad siger du? Tak, tak. Hvordan tror du hollandsk? Det lyder, når vi snakker hollandsk. Prøv at give et try. Hey, Pia. Jeg tror, Emma hun er fresh. Emma. Og sådan noget blandt dansk. Danke med krana. Men snart vi kan tro, at når kommer der. Og en krone, ja. Og så snakker du lidt med at prøve at kommunikere derovre. Kom i krana. Så kan I sige, hvad I siger? Jeg sagde lige til hende, at hun lignede en fed makrel. Og jeg sagde bare, at hun lignede en søko. Det passer fint. Halamasukine! Hvad betyder det? Det betyder, kan I den næste? Okay, vi er på tur her. Vi skal... vi er Nadja og Sofia er crime, og we are ready to find some crime. Okay. Look at this. Excuse me? Can you please talk some Dutch to this camera? Hvad må du sige det? Can you say, hey Sejrgårdsskolen, have a very good trip? Hey Sejrgården School has a very good trip. Nej, on Dutch. Okay. On Dutch. Hey Sejrgården School heeft een goede trip. Se, bold mig i numsehullet. Ja, dat krijg ik er niet uit. Bold Mig mig i numsehul. numsehul. Ja, thank you. Have a very good day. Thank you, bye. Okay, det var så dagens crime. Hej. Vi er på vej til blomsterparade i Harlem. Ja, der er mange mennesker. Nej, det er der ikke. Der er faktisk overhovedet ikke særlig mange mennesker. Men der er hegn for, så det er farligt. Ja. Okay. Vi stod her og ventede. Men der var ikke noget. Og så tænkte vi løber efter det. Der var ikke noget. Vi skal se, hvad det er. Ja. Så vi løber. Og vi løber. Og vi løber rigtig meget. Og der er langt op til torvet. Og så ser vi en kæmpe bunke mennesker. Og hvad så? Så var paraden der. Og det var et band, et orkester. Og Et orkester og en kejle. En stor kejle. Hvad med Og vi dansede med kejlen. Og det var fedt. Det eneste blomst, der var, det var sådan en dame, der trommede på en tromme. Og så var der blomster rundt om. Det var, Vi var paraden. vi var med på paraden. Vi var med på Alle paraden. dem fra Sejrgårdsskolen, der var deroppe, de var med på paraden. Og det var fedt. Og Jakob ødelagde det hele. Vi dansede. Og Jakob ødelagde det hele ved at skubbe til en af medlemmerne, der bandede, og så kom der en mand, der Så skubbede faldt ham han, væk. og så ødelagde han hele Og så gik det helt amok, Og så så ventede løb vi alle hjem. sammen. Så løb vi her tilbage. Og så Og lavede nu er vi her ja. og ikke så forhustet længere. Okay. Og det var... I am a believer, believing in you and me. But no one ever told me that I would be yours to keep. You are the winner of all I got. But to be grateful and thank me is something that you forgot.
Hvad sker der, mand? Prøv at se solen, mand. Hvad er solen? Prøv at se røgen, mand. Prøv at se røgen, mand. Lige at skyer, mand. Hvad sker der, mand? Okay, kan I lige fortælle, hvor vi er henne? Jo, vi er i Amsterdam. Vi står ovenpå en sjov bygning, der hedder Nemo. Så lige om lidt, så skal vi synge en sang. Men først skal vi hygge. Det er fedt. Hvordan har I det med, at der ikke er så meget tid tilbage? Jeg synes, det er sørgeligt. Hvad synes du? Ja, det er lidt sørgeligt. Men jeg glæder mig også til at komme tilbage. Ja, det gør jeg. Til Sejrgården. Ja, Sejrgården. Hvordan bliver busturen? Den lang? Jeg tror, den bliver rigtig hyggelig. Nu har vi oplevet en masse. Jeg skal bare lege. Prøv at kigge lidt. Hvad har du at sige, Magnus? Er det fedt sidste dag af Amsterdam? Og så er det sidste aften på båden. Ja! Vi har fældet og vi har fået rigtig lækker mad inden. Vi har fået rigtig lækker mexicansk mad. Og nu får vi mexicansk is. Yummy klatter og boller. Vi har pakket vores ting, og bussen den kører her klokken 10, tror jeg. Og her har vi to, der har lavet en klammemad med peanut butter og Nutella og hagelslag. Og hvad smager det af? M&M's. Fedt. Så sidste dag, den er hyggelig nok. Jeg vil ligge hjem i min seng. Jeg vil meget hellere blive her sammen med August. Nej, vi gider ikke hjem. Vel, August? Vil du gerne hjem, August? Vil du hjem, Frederik? Nej, Frederik. Jeg vil ikke hjem. Nej, det kan jeg synes, det er hyggeligt. Jeg vil altså heller ikke hjem. Nej. Er du bøsje? Hvordan har du det med, at vi skal hjem? Jeg er lidt ked af, at vi skal hjem. Det har været en super god tur. Men så er der ikke vinduer nedenunder, mand. Okay. Så jeg kan jo godt tage det ud til. Hvad? Det kan jeg godt forstå. Det har været pisse fedt, mand, og vi er stadig ikke bøsje. Og vi har røget masser af challe. Og været på red light og det hele. Det er det godt nu. Det har jeg altså ikke. Har du ikke? Nej. Det er jeg fandme ikke. Jeg har røget masser af challe. Okay. Beautiful stranger, to thank me is not a shame. Say no more. Hvis jeg glemmer, hvad jeg hedder, så hedder jeg stadigvæk Asler. Og husk, vi er kommet til, og der er ikke behov for det, at pigerne Det har været en dejlig tur. Dejlig tur. Den har været god. Mega god. Jeg var aldrig hjem. Jeg er tilbage. Ja, det var okay, altså. Tips, Chris var et røvhul, men det var fint nok, ikke? Men Chris, han er godt blevet hjemme for min skyld. Virkelig nar. Jeg kan godt lide Chris. Han slog mig og pruttede og snorkede. Han slog mig. Så ikke, nej, men den var okay. Ja. Turen var rigtig, rigtig sjov. Rigtig sjov. Ja.